Der er en af jeres folk, der er faldet ud. Vi skal have ham redt. Jamen her i dag, der skal vi holde en brand- og redningsøvelse. Og det afholder vi for, at vores medarbejdere her ligesom skal få en forståelse og en sikkerhed af, at vi gør noget, og vi kan altså finde ud af det. Også lige så meget for vores egen skyld. Hvad gør man egentlig med sådan en mand, der er hængt en line eller en vejer? Hvordan får man ham ned? Hvordan skal man behandle ham hurtigst muligt? Altså, når man snakker sikkerhed, og skulle der ske noget, så snakker man jo sekunder før sådan en mand for overlevelse, altså for at redde liv. Han har selvfølgelig ondt hernede, hvor selve faldsikringen hernede i hans lyske, for det er klart, det er hernede, han er hængt i. Hvis han har slået sig andre steder, og jeg ikke kan snakke med ham, så er jeg nødt til at sikre mig, at hans ryg og hans nak er stabile, når jeg skal til at flytte på ham. Det betyder da enormt meget, og det betyder også meget for vores folk, at der ligesom er en sikkerhed, i og med at de kan føle sig trygge på den her arbejdsplads, men også at vi som funktionærer også har en vis sikkerhed for, at vi ved, hvordan vi skal behandle sådan en mand, vi ved, hvad der skal ske, og tage hånd om den tilskadekommende. Vi har snakket om det længe, det vil være rigtig godt at kunne gøre det her. Ja, fordi præcis. Det giver os alle sammen en chance for os at sige, ja. Den dag, der er lige en lille wake-up call her. Vi skal altså lige huske, vi er på en arbejdsplads, og vi skal sgu hjælpe hinanden, og vi skal passe på hinanden. Ikke? Det der sker nu lader de ham hænge i stigen, ligesom vi gjorde med koren derom. Vi tager ham ikke ind i koren. Nu lader de ham hænge udvendigt, og så kører de ham herover til os nu. Nu gør I bare det samme, som vi gjorde derom. Ikke? Også prøv at tage imod ham af, han stille og roligt, og så prøv at snakke til ham, og ligesom I vil gøre helt normalvis, hvis det var en af jeres gode venner eller makker. Ikke? Lige præcis, ja. Det var godt det med hovedet der. Det var rigtig godt. Og så bare ned og sæt på numsen. Yes. Alt hvad I kan fortælle mig, dem der har observeret det, og dem der har set det, jo flere oplysninger jeg kan få, jo bedre stillet er jeg som ambulancemand. MT Højgaard, de har været i gang med en beredskabsøvelse for at instruere deres folk i, hvordan man skal håndtere folk, der hænger ud over kanten i en sele. Det betyder rigtig meget, fordi at VUC som bygherre på dette projekt, der har vi også et ansvar for, at sikkerhed spænder rigtigt an. Så det betyder rigtig meget. Tak.